Godmorgen alle sammen. Vi er trætte, og nu er vi på vej op til morgenmad. Nå ja, og glædelig 5. december. Okay, nu har vi lige spist morgenmad, og nu skal vi til at pakke alle vores ting, og når man bor 2 rodehoveder sammen, så er det en større proces. Hej venner, så er vi tjekket ud og har pakket bilen med alle vores ting, og vi kommer ud af parkeringshuset helt succesfuldt, uden at der skete alt muligt mærkeligt, men vi er stadig meget chok over, at man bare kun bruger kontanter her og ikke bruger kort. Vi fandt parkeringsplads, og vi skulle have solbriller med. Solen skinner mega meget. Og nu skal vi lige hen og se det der mindesnøde, og så skal vi hen til Brandenburg og Tor bagefter. Så er vi her. Brandenburg og Tor. Mega hyggeligt. Det ligner jo sig selv, kan man sige. Så ja, men vi har taget billede. Selfie med det og sådan noget, så nu skal alle de her mennesker bare gå, de gør det samme. Og nu går vi lige lidt opad for at prøve at finde sådan noget mad. Ja, så er der juletræ. Whee! Så ja, nu finder vi noget mad, og mine øjenlipper er vandet, så lige med lidt der sort ned af kinderne på mig. Lækkert. Så er der mad. Madskal. Hej venner. Nu har vi været inde og spise. Folk synes stadig det er mærkeligt, at jeg går og snakker til min kamera. Men jeg er ligeglad. Nå, og nu går vi tilbage mod Brandenburg og Tor. Og så ned til bilen, og så tror jeg faktisk gerne, vi vil hjem. Selvom klokken kun er 12 om formiddagen. Eller middagen. Men vi tænker, at så kan vi nå hjem i okay tid, måske. Vi skal også lige til grænsen og sådan. Så yes. Nu er klokken 20:01. Drej til venstre nu. Og der kan du ikke komme.
Nå. Og vi er på vej hjem, eller vi er på vej ud af Berlin. Så det er helt perfekt. Okay, nu er vi på motorvejen, og der står vi hjemme ved en 7-tid, men vi skal også lige ind ved grænsen. Så det er helt super. Og Nikolaj han har tænkt sig at køre hele vejen, selvom jeg tilbyder at begynde at køre nu. Men ja, nu er det tid til, at jeg lige kan redigere videoerne fra de sidste par dage, fordi at på hotellet der var uploaden så dårlig, at det kom bare ikke til at ske. Det var der simpelthen ikke, det gik sgu for langsomt. Og så røg jeg af nettet og sådan noget, det var et værre helvede, så det kommer ud i dag, mandag, men der har I jo set videoerne. Nå, men ja, så de kommer op i aften, så det er jo hyggeligt. Nu glæder vi os også til at komme hjem, det er lidt en lang køretur, men det er hyggeligt, når vi hører julemusik. Nu er vi ankommet til grænsen, og skal lige ind og have noget mad, inden vi skal ind og handle, og så sætter vi turen hjemme af. Nu er vi godt nok trætte af at køre bil. Vi er hjemme, og min video er ved at uploade for den 2. december, og den er op på at mangle 9 minutter nu. Så det er dejligt, at det går lidt hurtigt. Og så er jeg blevet kaldt på arbejde, så jeg skal arbejde i morgen, et sted jeg arbejder. Så det kommer til at gå halvdelen dag med i morgen. Så jeg skal tidligt op, selvom jeg egentlig havde håbet på, at jeg kunne sove længe. Okay alle sammen. Nu er Vlogmas for 2. december uploadet, og i morgen der kommer 3., 4. og 5. Og så er jeg med back on track igen. Lige nu der vil jeg lægge mig til at sove. Jeg skal tidligt op på arbejde. Så mange tak fordi I ser med. Husk at give den et tommel op. Husk at subscribe til min kanal. Indtil vi ses i min næste video, må I bare have det rigtig, rigtig dejligt. Hej. I wanna love you.